Oh, isa ka sana kablinka ka. Kablinka ka. Ikke. Jeg fanger en stor fisk. Er det rigtigt? Hvad er det? Er det en torsk? Jeg troede, du havde fanget mig. Skal jeg optage, eller skal jeg stå? Nej, optage. Den er stor. En stor sild. Lige om lidt, så hopper han bare lige på den side. Er det en stor sild, eller er det en... Den kommer. Der er kun 3. Der har de selvfølgelig står lige i midten. Nej, jeg vil godt sige det. Prøv at trække op. Ja, der er 3 på. Ja, ikke bare. Træk op, før det går helt galt. Sådan der. Han har også fanget mig. Vent lidt. Nu stopper jeg jeres erhvervsfiskeri, så klipper du nogle af dem der. Og pas lige på dine fingre, ikke? Slæber bare ingen. Oh, burra, was teni la fotos dalam. Rasa mo yan. Rasa mo yan. Gawasan. Namusta ano? Ja, her, de skal altid være i tierne. Det er fordi, du sidder og filmer og stille og roligt trækker op. Spørg, der har fanget en stor torsk her. På 1,5 kilo. Hvor har du været med? Det er sådan cirka. Lidt over 1 kilo.